David, i morgen der venter Vejle. Nu kommer vi med en sejr i bagagen. Nu møder vi et formstærkt hold i form af Vejle. Hvordan ser du frem til den kamp? Vi glæder os til at skal til Vejle. Vi har mange fans, der godt kan lide at tage til Vejle, og det er et super god, dufter lidt ekstra af fodbold. AGF Vejle er et klassisk jysk opgør, som får en del mere spice i den her gang, fordi at Vejle selvfølgelig ligger og kæmper for det, og vi ligger og kæmper for at holde vores momentum. For os handler det om at få noget selvtillid og køre videre på den stime vi tre sejre i træk. Det er godt for holdet. Og ja, det er bare med at arbejde videre og gøre sig klar til de sjove kampe. Nu er det et Vejlehold, der har fået lidt tur i det her gruppespil her. Hvordan ser du den modstand, vi kommer til at møde i morgen? Nå, man har selv set de sidste par kampe af Vejle, og jeg synes, de spiller en rigtig god fodbold. Det gjorde de også mod os. Så det er et hold, der er sprudlende i øjeblikket og tro på det. Og lige nu ligner det ikke et nedrykkehold, hvis du spørger mig. Så det vi skal have respekt for Vejle og prøve at se, om vi kan lægge dem op på en eller anden måde. Sidst der var vi sådan lidt forholdsvis heldige med at få den her uafgjort til allersidst Patrick Mortensens mål. Hvordan ser du frem mod den her kamp? Er det et endnu bedre Vejlehold, vi står overfor? Jamen, Vejle er et godt hold, og fordi at de gør det, som der er få nyoprykket hold at gøre, det er, at de er dygtige på bolden, og det gør, at når man kommer og føler sig som favorit mod Vejle, så bliver det ubehageligt, fordi man også i perioder af kampen skal forsvare sig, og det er der ikke ret mange hold, der viser sig at have tålmodighed til. Hvad bliver det vigtigste for os, når vi tager til Vejle, også kvæg af de har tur i den? Jamen, det er at fortsætte med at tro vores eget spil, være lidt mere modig i vores spil, tålmodig og lægge presset lidt højere op, og så score nogle kasser. Der er ingen grund til ikke at tro på os selv i øjeblikket. Vi gør det godt, selvom det ikke var kønt i dag. Så er det bare med at give den gas. Sidst vi var i Vejle, der var det nærmest en hvid mur nede bag. Det var rigtig, rigtig godt vejr. Det var i sommermånederne. Mm. Nu begynder vi at nærme os noget lignende. Håber du, at Aarhus de tager med til Vejle? Helt sikkert. Altså, de sidste to udbanekampe, vi har haft, der har vi været på hjemmebane, føler jeg. Så selvfølgelig opfordrer jeg til at fortsætte med at støtte sådan det fedt at spille på hjemmebane hele tiden, synes jeg. Så det tror jeg også godt, vi kan i Vejle.